Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Der er ikke intro på i dag, fordi jeg er et andet sted. Jeg er hjemme hos min veninde, Silje. Hej. Hej. Ja, jeg vil synge min sang i dag, som jeg lavede sammen med min anden veninde, som ikke er her i dag, så hun kan ikke sige hej. Ja, men lad os bare komme i gang. Jeg har lort i mine lommer, jeg har tisset på mit ben. Når jeg går hen ad gaden, ser jeg en hund, der sidder og skider. Og ejeren samler den ikke op, men vi går bare videre og videre. Lugt ikke til lorten, luk ikke til lorten, luk ikke til lorten. For den lugter lidt af puha. Ja, den lugter lidt af puha. Det var så den sang. Jeg håber, I kan lide den, og det, der larmede i baggrunden. Det var mig, der lavede fakterne til det. Ja, okay. Men jeg tror, jeg har sagt, at der er ikke musik på og sådan noget. Men håber I kan lide den, og give et lille like og skrive noget i kommentaren, hvad I synes om den. I skal skrive, hvis den er god, så skrive god. Hvis den er dårlig, skrive dårlig. Og så hvis den er midt imellem, så skrive midt imellem. Ja, det er sådan gæt. Den jo. Altså. Og så håber jeg bare, at I følger med i min næste video. Og husk at abonnere mig. Men så vil jeg bare lige sige, at hende er min veninde. Det er faktisk hende, der er med til at lave den der hængstefølget på min anden kanal. Og hun er altså kameramand på den. Skills. Ja, okay. Men Ja. og det var bare lige det. Jeg håber, I kan lide sangen og bla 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 bla. Men vi ses i min næste video. Hej!